Hello bloggen, og velkommen til januar. I går, der var jeg inde på Afuk, eller inde ved Afuk, sammen med Cecilie fra min musical. Og vi tog en masse flotte billeder af hende, og jeg får råbillederne af hende på onsdag, så dem glæder jeg mig rigtig meget til. Og så skal jeg redigere dem, og så får jeg nogle af dem på bloggen, og hun lægger nogle op, og sådan noget. Jeg lægger nok dem alle sammen ud på Facebook i hvert fald. Og ja, så kom Mette, og så var vi i Fields, og i H&M, og jeg købte en masse ting, og i Gina Tricot og sådan noget. Rigtig flot undertøj og sådan noget. Det får jeg også at se på et tidspunkt. Men så tog vi i Bilka og købte nogle støvler og handlede ind, og så tog vi herhjem, og så hyggede vi, og vi spiste nudler, og jeg spiste noget pastaret, og vi var alt muligt. Det var sindssygt hyggeligt. Og så tog vi herhjem, og så vågnede Mette, og jeg har bare været vågen hele natten, og sådan noget, så jeg har bare ligget og sovet hele dagen, og så var Mette sådan, og jeg tager hjem nu, og sådan noget. Hun havde lavet mad til mig, og det var fucking sødt. Så det har været rigtig hyggeligt. Dina og Anders, som vil gerne have mig med i byen. Jeg tror bare, jeg bliver her og ser noget. Jeg har lige set Sex and the City færdig, vi har set hele den sidste sæson. Og så spiser jeg pizza. Jeg har været nede og købe og sådan noget. Så det er bare fucking nice. Så have det godt og sådan noget, ikke? Bye bye.